Hej! I denne video vil jeg fortælle dig noget om, hvor vigtigt det er at have et godt ordforråd, når man skal søge information. Der er 3 trin, når man skal søge struktureret. Det første trin handler om det her med ordforrådet. Det næste trin handler om at få skrevet tingene ned, mens du husker det. Og det sidste trin handler om at være kildekritisk. Og som sagt handler den her video om ordforrådet. Når man skal opbygge et ordforråd, så skal man læse faglige tekster. For i faglige tekster får man et fagligt ordforråd. Og ja, man hopper ud på Google, og man søger på sit emne, og så rammer man meget ofte ind i virksomheders blogs, eller måske lidt slet skjulte reklamer for deres virksomhed i det hele taget, forklædt som artikler. Her kan du sagtens få et fagligt ordforråd, men det behøver ikke nødvendigvis at være på så frygtelig højt niveau. Det kan også være, at du læser avisartikler. Her får du også nogle cases, så du får lidt ordforråd, men det er sådan lidt i småtingsafdelingen, ikke? Du skal faktisk ind og finde en lærebog. I en lærebog kan du slå op i indholdsfortegnelsen, du kan finde ord i de relaterede afsnit, og som en ren bonus, så får du også en forståelse med i købet. Hvis du virkelig var oppe på et højere niveau, så kan du også skimmelæse akademiske artikler. Akademiske artikler har et meget specialiseret og har faglige ord på et meget højt niveau. Sidst men ikke mindst, så kan du bruge en faglig database. Her på Erhvervsakademiet har vi licens til databasen EBSCO Business Source Complete, som indeholder faglige og akademiske artikler. Det den også har som en bonus, det er, at den har en ordliste. Og ordlisterne ligger gemt oppe i menuen Subjects. Her kan man søge på et ord. Her har jeg søgt på Customer Satisfaction. Jeg får en ganske kort forklaring på, hvad det er, og så får jeg som en bonus oveni relaterede ord, som jeg muligvis, måske, også kan bruge i min søgning. Hvis du har spørgsmål, kontakt os på biblioteket.